Yes, velkommen tilbage. God anden juledag. Klokken er 1:05. Jeg synes, vi skal tage afsted igen, fordi solen går lynhurtigt ned. Yes, jeg forsøger at undgå at optage folk, der ligger. Jeg kan ikke gøre for, hvis der kommer nogen bag. Jeg har ikke set, der kommer en bagfra. Men klokken er sådan 1:05. Jeg tror, der er strøm på kameraet en times tid. Og jeg har også mit JVC-kamera med. Så skulle vi komme helt ned til Furesøen, jamen så kan jeg lave en video og zoome ind der. Men der er sådan lidt diset i horisont, så jeg går ikke tilbage til basecamp og går op der og står og zoomer ind. Jeg har været der i dag. Men nu må jeg huske at tage mit JVC-kamera og tage det med, så linsen skal en lille smule ned. Men det skal heller ikke for meget ned, jo. Men klokken er sådan 1:05. Og solen er så på vej ned, jo. Der er garager her, men det fik jeg aldrig skrevet mig op til. Der er også garager til højhusene. Men der er sådan flere mennesker på gaden nu. Jeg forsøger sådan at optage folk sådan lige op i hovedet. Men jeg kan ikke, hvis der er for mange, der kommer tæt på lige pludselig. Yes, lad os gå over, der kommer nogen der. De vil alle sammen gå hen på solen her. Lad os lige gå over her lidt. Bageren er åben. Så der er sådan lidt liv. Bageren og tankstationen er åben. Og julen er ved den anden juledag jo eftermiddag. Der er jo mange, der gerne lige vil lidt ud. Jeg smutter så en masse mennesker. Nu går vi over på den anden side. Nu må vi gå sådan lidt frem og tilbage. Jeg må gerne lige slutte smut omkring torvet der. Det er uafklaret, hvad jeg gør med bolig, om jeg skal, men min almennyttige afdeling skal renoveres. Totalt rent alle beboerne skal flyttes. Og det er så spørgsmålet, hvilken ende vi starter ned i, den ende eller min ende. Det kan også være, at de starter i den modsatte ende, at jeg kan nå at flytte ned i en ny bolig ned i en anden ende. Om man kan nå det. Jeg vil godt have sådan en Volkswagen der, fordi jeg altså kan koste 1000 kroner om måneden til en grøn en der. Sådan en Volkswagen bus Cavelle der. Men sådan en gammel
Volkswagen Caravelle kan koste op mod 1000 kroner om måneden i grønne afgifter, synes jeg også, at man får mange penge. Jeg kan få sådan en stor Chevrolet Grand Caravan med en 2,4 liters motor. Kører 10 km liter benzin, kan få sådan en til 600 kroner om måneden. Det er nok den største SUV i Danmark. Den er 2 meter bred, den er lavet til, at de sæder kan sidde helt fladt ned. Den er lavet til, at alle sæderne kan ligge helt plant. Man kan ligge på en skummadras der. Men den er altså også dyr, koster så 700-800. Man kan få sådan en Opel Zafira, som kører 13,1 km literen. Den koster under 400 måneder. Jeg tror, de er lige lukket. Det er stadig åbent eller lukket. Jeg tror, grillbaren her har lukket. Må teste en dag. De har sådan et frokosttilbud til Kong 3 med burger, pomfrit og en cola. 80, det er jo ikke dyrt. Nej, det er det her tilbud her. Lawn Special. Gratis fries og sodavand. Så det er sådan et, den menu der, burgermenuen, koster så 125 normalt. Så man kan få sådan en burger med pomfrit og en cola for 80, det er jo ikke dyrt. Så kunne starte med det inden kom 3 altså. Og så er der gode sandwich til 65, flæskesteg og frikadelle. 65. Så der er et eller andet der til 55, jeg ved ikke hvad det er for noget. Croquique Monsieur. Surdansbrød med ost og skinke. Og så er der sådan nogle hummerruller til 150 kroner. Men lad os prøve at komme ned mod Fursøen. Men der er langt dernede, der er 3 km, men så det er jo også lige meget. Men der er også planer for at renovere det her torv. Men dem der ejer, de vil ikke acceptere planerne i kommunen. De vil bygge nogle boliger i 2-3 etager eller sådan noget. Ligesom henne på den gamle politigrund. Så der er planer for at renovere indkøbstorvet her. Der har der ligget et børn, da jeg flyttede til, var der et børnebibliotek, men det lukkede allerede første år, jeg boede her, i den hvide derhenne. Der har ligget et børnebibliotek her, derovre der. Det har så set stået, der har været en tøjbutik, var der en gang, lige et års tid eller to. Så altså det stod tom de sidste 5 år. Jeg tror linsen skal lidt op eller hvad.
Og her har vi kirken. Vi kan også gå en runde der. Nu er vi her. Jeg fik ikke optaget den der sten helt tydeligt, skal huske. Og dreje kamera op og sådan noget, men jeg kan ikke se noget på den skærm her. Ej, jeg skal jo sådan helt op. Man hedder Emil Piper. Emil Piper, han er en konservativ, han har været leder af Konservativ Folkeparti 1928. Han er åbenbart boet her. Men det var jeg jo langt ude på landet, det her for 100 år siden. Op ved Mølleåen og Nærum og sådan noget. Op ved Rødvad. Rødvad, papir, knivfabrik og sådan noget. Jeg ved ikke, om der er noget, der hedder Stampemøllen, men der var bare sådan en gammel dampjernbane fra Lyngby. Lyngby-Vedbæk jernbane. Langs Møllevågen op til, til Vedbæk, hvor der var sådan noget dampbåd, udflugtsbåd med dampbåd, der sikkert ligger en kro også og sådan noget. Det er den gamle cykelsti fra Nærum til Vedbæk. Den cykelsti gennem skoven der, det er på de gamle jernbanespor. Og Nærumbanen, det er resterne af den der Lyngby-Vedbæk jernbane. Altså Nærumbanen fra Jægersborg station til Nærum over Lyngby, det er den gamle Lyngby-Vedbæk. Det er også gamle aktieselskab, men Lyngby Kommune ejer de aktier nu. Jeg har skrevet historieopgave om det i min HF. Jeg har vist den opgave et andet sted der. Men jeg tror også, det sne, det ligger her i morgen. Så jeg synes, vi skulle prøve at komme ud i morgen. Jeg tror, den mørke bil der, det er sådan en SUV, jeg kunne godt. Det er sådan en, jeg skal have. Jeg kan også se, der er jo meget større end sådan en lille bil der. Hvis man skal bo og rejse sådan en. Det er en Ford Galaxy. Jeg tror, det er præstens bil, men det er sådan en nyere model. Efter 2010. Men der er så noget mere plads i sådan en der. Så det bliver sådan en SUV, jeg skal have i hvert fald. En stationcar eller en SUV. Eller skal jeg have en superøkonomisk bil. Som en Fiat Panda. Jeg tror, det hedder Fiat Panda 65 eller andet der. De har en 0,9 liter motor. Enten med 65 hest eller 100. Jeg kører 26 km literen, og de kan trække 800 kilo, så det kunne jeg også bruge. Lad os komme over i soltiden. Og sådan en Fiat Panda kan man få for 30-40.000. Yes. Så er det bare ned på enden her, 2 kilometer. 2,5. Der har vi en Land Rover, men det er jo den dyre bil. Det får jeg ikke råd til.
Men Opel Zafira, det er jo en tysk bil, det er jo en Opel. Eller en Ford Galaxy, eller Ford S-Max, sådan noget lignende der. Og så helst i benzin. Ej, det skal være i benzin, ikke diesel. Det skal være med benzinmotor. Men mange af de der gamle billige SUV'er, de er med diesel, så det kan man lige finde ud af, hvad man vil. Eller kan det også være en Audi A6 stationcar, sådan noget, eller andet der. Så 20.000, noget med masser af plads i. Det kan også selvfølgelig være en Mercedes stationcar. Jeg har også købt sådan en Mercedes stationcar til 50.000. Men de har så kørt sygt mange kilometer. De har kørt over 500.000 nogle af dem, ja. Så jeg tror klokken er 1:30 eller sådan noget. Men er der nogen, der vader direkte ud foran mit kamera, så kan jeg så ikke rigtig gøre noget ved det. Så kommer de altså med på mit video. Eller bakker ud lige foran mig og hovedet lige ind i kameraet. Fordi jeg kan ikke finde ud af at redigere mit video. Men jeg vil så dreje kameraet.